sorry for det. Hvorfor? Den er jo helt ulækker. Den er jo... Ja, den er fandme godt nok sort. Den er sgu varm, det er varm. Mhm. Så er nu videofilmer pære. Ellers er der jo ingen lyd, nej. Satan, det, så kom de der, det kan jeg ikke lide. De kan se dem. Stop! For helvede. Sådan. Så kommer der lige en motorvej der. Ja. Det skal ikke tro, at noget. Vi tager et billede i motorvejen. Skal vi helt deroppe her? Så. Det kan godt stå de tomme. Nu har jeg fundet lige en motorvej. Nej. Der er en pænt grund til et hus. Ja, så er der et hus der. Og så er det, jeg tænker, der er lagt til købmanden. Sådan et stort hus. Det ligger der rimelig kedeligt, gør det ikke? Jo, det synes jeg. Ej. Storligt, mand. Og vi kom helt op i, hvor der er 2700 meter, tror jeg, det var. Og det tror jeg ikke, jeg er lidt ligeglad med. Okay. Hvis du vil tale med en, så skal skifte emne. Jeg må ikke sige noget. Hvorfor må du ikke sige noget? Mhm. Og du har fat i hendes ben. Det er meget godt. Jeg synes, det går hurtigere ned. Der er knald på. Ja. Det går hurtigt ned. Ja. Hun kan da vide det. Bio, jeg ser dem, der kommer forbi. Måske smut kablerne ind i OV. Ja, det er det. Ja. Det håber jeg sådan ikke. Så glider den der helt af helvede til. Og jeg kigger lige ned, så er det ikke så langt. Vel? Så Så er det ikke så slemt. nej. Der er en lille Der kan man vej godt her. lige springe af. Ja. Ja, nok ikke uden at brække benet.